Hej og velkommen til dagens webinar her fra Marketing Platform. Webinaret hedder, sådan opnår du 95% åbningsrate. Det er mig, jeg hedder Kim, og jeg har grundlagt Marketing Platform. Det er efterhånden nogle år siden, det var i slutningen af 2011. Og derudover så har jeg arbejdet på den anden side af bordet, hvis man kan sige det sådan, med egne virksomheder. Jeg har været online-chef i bestseller og fungeret som konsulent også. Du er super velkommen til at forbinde med mig på LinkedIn. Jeg tror, jeg har 25.000 andre nu. Jeg skal vist lige opdateret tallet. Og du kan bare søge på mig også, så kan du trykke på linket her, når du får slidesene lidt senere. Det vi skal tale om i dag, jeg vil fortælle jer lidt omkring, hvem vi er, og det vil jeg prøve at kede ind i dagens kontekst også, så det bliver ikke sådan et, hvad skal man sige, kedeligt, reklamefremstød. Jeg skal prøve at perspektivere det ind i forhold til det, vi har her. Der bliver spurgt, om, hvor mange vi er. Der er 250 tilmeldte. Det der... Så det prøver jeg lige at gøre under lidt af marketingplatformen. 95 åbningsrate, hvordan? Nogle use cases, punkt vi har kaldt, så, hvordan gør du? prøv at demo lidt af funktionaliteten, så I kan se, hvordan vi har valgt at bygge det. Det kan være, at det ser anderledes ud i andre systemer. Og så den sidste del af hemmeligheden, som jeg også kommer lidt ind på i starten. Og uden sådan at spøjle det alt for meget, jamen, så handler det om at bruge flere kanaler. Og det er det, vi kommer ind på til, til sidst. Og hvem er vi så? Jeg kan se her, I har fået vores engelske slide. Jamen, vi er en virksomhed, som i år er blevet en del af en meget stor familie. Vi er blevet opkøbt af børsnoteret Link Mobility, og det er meget relevant faktisk i forhold til det, vi skal tale om i dag. Fordi hemmeligheden for at opnå så høje åbningsretter, jamen det er at bruge flere kanaler. Og nogle af kanalerne fungerer bare sindssygt godt, men de skal bruges med omhu vi har en hel masse kunder, og vi er, vi er, en del af en, en gruppe, jeg tror, vi er en øh, 800 medarbejdere eller sådan noget, så vi er Nordens største udbyder af kommunikationsløsninger, og derudover, så har man selskaber i ja, det meste af verden. Selve marketingplatformen ser sådan her ud, hvis man skal prøve at stille den sådan lidt schematisk og lidt grafisk op. Der er en creative del, som er der, du skaber dit content. Contentet kan være mange ting, og det kan være til mange forskellige kanaler. Contentet kan være noget, du bygger i hånden. Det kan være noget, du bygger i hånden og hiver data ind fra, fra andre kanaler, så der bliver sådan en dynamik i det. Det kan også være content, som skifter afhængig af, hvem der modtager det. Så der er mange forskellige aspekter i, når du bygger contentet. Og vi har en del forskellige kanaler, og vi er i gang med at udvide til rigtig mange forskellige kanaler. Så kan du sætte flows op, og du kan styre dit brand. Du kan hente content ind, hvor man kan sige, at det er jo data. Det kunne være i forbindelse med feeds. Nogle e-commerce kunder bruger det til at hente produkter ind. Vi har andre B2B virksomheder, som bruger det til at hente deres sælgere ind. Så man kan sende en mail, der kommer personificeret fra en bestemt sælger, afhængig af hvem der modtager den. Jamen, hvis, Peter er sælger på mig, jamen, så vil jeg få mailen fra Peter, og det må være med Peters billede, og hvis jeg besvarer den, så kan man vælge, at den skulle gå direkte til Peter. Men er der er en anden, der modtager den, jamen, så kommer den fra Brian af. Du kan sætte flows op, det kan du gøre på tværs af alle kanaler, og så har vi en masse sådan korporat af nedhavning. Så lancerer vi faktisk... Øh, mandag vores helt nye statistik og reporting modul hvor man kan lave alle mulige forskellige ting og sidde og sammenligne sine ting og kigge på tværs af kanaler og så videre og så videre vi har selvfølgelig statistik i platformen i dag men vi har bare forbedret den meget meget kraftigt så sidder der inde i midten af alt det her der sidder hele fundamentet for at du kan sende noget relevant til modtagerne der sidder vores customer data platform og hvad er det jamen det er en række forskellige former for data, som kan spille sammen, og som kan være med til at øge målretningen. Segmentering kalder man det også. Det kan fx være, at du har grundlæggende data på dine modtagere. Sådan nogle, det man kan man sige sådan lidt, ja, ikke så pænt kalder for, for flade felter jamen så kunne det være en form for målretning, at du siger, jamen alle folk, der har fødselsdag på det her tidspunkt, dem vil jeg gerne selektere ud. Jamen så kan man gøre det ned i de grundlæggende data. Det kan også være, at man registrerede folk, så det ikke bare var personer, men der var en hel familie nedenunder. Og så kommer man ind og bruger de dybe data, eller one-to-many data, og laver en struktur af data. Det kan også være, at man bruger strukturen til at få alle ordre fra et et system eller et, hvad hedder sådan et, et kasseapparat system, et POS-system, eller, eller alle mulige andre steder, hvor man har transaktionelle data. Det kan også være helt andre former for transaktionelle data. Og så kan man tage de data og sige dem, der har fødselsdag imellem det og det, som har købt den her vare, og så går man over i den sidste silo, hvor man putter trackingen på, som har en relativ høj lead score, det vil sige, at der er sådan noget. Regency Frequency, altså de er, de er frekvente på, på jeres side, og ikke har besøgt de her kategorier, dem vil vi gerne sende noget til. Så er kanalen fuldstændig underordnet, hvilken kanal I vil sende den på. Så det er den styrke, vi har puttet ind i, i Customer Data Platform, at vi har jeres data, uanset hvordan de egentlig ser ud. Så kan man have dem øh, liggende der, og så kan man orkestrere dataene derfra og så en hel masse integrationer. Det, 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 tager for lang tid at forklare i dag, så det vil jeg ikke, for det, det er ikke så relevant for, øh, for dagens emne. Og så kan man nemlig orkestrere det, og sende det ud på en lang række forskellige kanaler. Og vi er ved at putte en masse forskellige kanaler på, fordi vores moderskib, altså Link Mobility, der købte os her for et par måneder siden, de er bare sindssygt gode til kanaler. Man har WhatsApp-kanal, man har Messenger, man har SMS, som af det, der startede det hele, og så videre, og så videre, og så videre. Og alle de kanaler, der er, som vi ikke har i forvejen. SMS har vi i mange år haft integreret igennem Link Mobility, så, så det er jeg sige, Link, der sender vores, vores SMS'er, som man sender ind fra platformen. Sige, nu er vi jo så en del af det hele, så, så det er jo lige meget. Øhm, app integrerer vi ud med, med Google Firebase, og alle de andre kanaler, som jeg nævnte før, de kommer også på som kanaler. Og det er sådan set ligegyldigt, hvilken kanal du vil sende til. Det handler om data. Det handler om data, du kan putte ind i platformen, data, der kan blive beriget. Det handler om, hvordan du kan segmentere, hvordan du kan skabe dine kunderejser. Så bygger du måske noget manuelt, noget henter du ind ved at sætte nogle regler op, noget kommer ind via AI. Det er sådan set fuldstændig lige meget. Det handler om, at at du har de her muligheder, så du ikke er kanalbegrænset. Fordi usegmenterede udsendelser, jamen så graver du dig stille og roligt ned under guldtæppet. Det vil sige, jo mere usegmenteret du sender ud, jo dårligere performer dine lister over tid. Forestil dig, at, at vi har haft en dialog sammen. Og vi har den første dialog, og det er måske meget hyggeligt, og så mødes vi en uge senere. Og så føler du ligesom, at du skal til at fortælle mig det hele igen. Så er det ikke sikkert, at du gider at møde mig en tredje gang. Og det er sådan lidt det samme med det her. Man skal sørge for at have nogle tools, der kan lære en i lytte, og så skal man anvende den viden, man har fået. Og det er det, der har været vores mission i det her. Det er at sige, hvordan kan vi lave noget, der gør det så nemt som overhovedet muligt at måle ret. Og vi er overhovedet ikke i mål med alle de drømmer og tanker, vi har. Der kommer bunker-ting til. Og nu i en kontekst, hvor vi har endnu flere muskler til at gøre det. Ja, vi har nogle kunder, som har brugt os i rigtig, rigtig mange år. Med24 på deres nyhedsbrev. De er super gode til at segmentere og lave nogle meget, meget pæne nyhedsbrev også. Det er vores e-mail-billeder. Den vil jeg ikke vise jer i dag. Jeg vil gerne fokusere på sms-delen og flow-delen og omni-tankegangen. En helt anden kunde, vi har, som egentlig mere for at vise, at det ikke er sådan kun for den her klassiske, du har en webshop, og så samler du data op og gør. Det er det er Dave, Vi får alle Daves pakkeinformationer løbende. Og så ligger der, jeg kan ikke huske mange flows, der er men enormt mange flows, og som ligger og venter på den rigtige information. Og noget af det kommer også via tracking, og så ligger der skyder øh, de her mails ud. Og den virker måske sådan lidt kedeligt, når man ser den besked, der er her. Men den bliver selvfølgelig fyldt ud med, med dit navn, og måske også med afsenderen, og den her pakke, og du får selvfølgelig pakkenummeret, og i nogle af beskederne får du også den her kode, du skal bruge for at få, for at få pakken udlevet. Så hvordan opnår du så de her 95% i åbningsrette? Ja, det gør du ved at anvende SMS og nogle af de andre kanaler i sammenhæng, og SMS i sammenhæng med din data. Du kan altså ikke bare tage SMS'er afkobler det. Og så sige, jeg har en gateway, der ligger herovre, den kan ligge op og pumpe ud til, til, til min, hele min liste hver gang. Jamen, så fastholder du altså ikke den her åbningsrate. Og rigtig mange vil afmelde sig, fordi SMS er sådan lidt en, det er lidt en alert-kanal, på en eller anden måde. Så hvis folk får for mange SMS'er, de egentlig ikke gider have, så stopper de hurtigt med at, at være tilmeldt. Det kan være, at de bare muter den, så ligger du og spilder penge på at sende til den, Og det kan også være, at de afmelder sig. Så det handler om relevansen. Det handler om det data grundlag, du har så rådighed. Facts, det er der lavet mange undersøgelser på. Nogle siger 94, nogle siger 96, så vi har lagt os lige midten 95 procent af alle sms'er, de læses inden for 5 minutter. De fleste inden for få sekunder. Det er alligevel vildt, der kan man sige usund kultur, at vi slæber rundt på vores telefoner og er sådan nærmest i, i alert og, og registrerer, når, når, når der kommer noget. Men, men det er sådan, det er, og det må vi jo som marketingfolk forholde os til, det kanalmix, som, som vi mener skal indgå. Der sendes sindssygt mange tekstbeskeder hver evig eneste dag året rundt. Og der sendes enormt mange beskeder som sms, og det er stadig den, der virker bedst. Så er der mange, der siger, at sige, Nå, vi har bare vores app, og så behøver vi ikke det her. Ja, men, men problemet er lidt, prøv at kigge på din egen telefon. Hvad har du egentlig liggende på forsiden? Hvilke apps er du inde og interagerer med hele tiden? Ja, det er meget få apps, du egentlig er det med. Hvis jeg kigger på min telefon, så, så tror jeg, jeg er kommet helt op på otte sider med apps. Og når jeg så sidder og scroller igennem og tænker, hvem skal egentlig slette de apps, så tænker jeg, at den er måske meget rar, den er måske meget, og jeg bruger ikke. Og jeg, når jeg så sidder og gør den øvelse, så kan jeg godt se, at så står der numre på langt de fleste af dem. Det vil sige, at der er bunker af ting, jeg ikke har fået set. Det kan godt være, at det kunne det mig. Jeg tror det ikke. De andre folk, jeg har spurgt, de, de siger det selv. Vi ser den ud på deres telefon. Så sms er fantastisk. Vi har kunder, der bruger sms til at linke folk ind i deres app også, for at kunne gøre noget mere, for ligesom at kunne track mere på deres adfærd. Og responsretten, den er høj, og tiden er, er hurtig. at samle nogle forskellige use cases, man kan bruge det til. De gode til sådan nogle hurtige eller vigtige beskeder. Og det må du som marketingperson, det må du ikke udnytte. Fordi hvis du ligger og sender alle mulige, kan man sige sådan normale tilbudsbeskeder ud hele tiden, eller pinger folk med, med, ting, der ikke er segmenteret. For det første, så er det dyrt. Teleselskaberne i Danmark har lige sat prisen op, så det vil sige, hvis du, hvis du det, det, det kalder endnu mere for, at du skal sende segmenteret afsted. Men transaktionelle beskeder, der er en masse forskellige muligheder for at lave dem. Det kunne være flyafgange, takeaway, reminder om aftaler, betalingspåmindelser, ting, hvor, hvor tiden betyder noget. Det vil sige, husk om fem minutter, Husk om 10 minutter, fordi det er en kanal, der går meget hurtigt. Og den er også god til at samle reviews og lave undersøgelser på. Det har vi flere kunder, der gør, og inkluderer link til Trustpilot og andre forskellige ting og sager. Når du så har nogle særlige events, hvis du sådan er mere, kan man sige, traditionel markedsføring, så er det super fint at sende et eller andet key ud på udsalget. Men tag nu, og i hvert fald bare segmentere på køn, hvis du kan det, eller endnu bedre på, på interesser fordi der er så lidt plads. Og sådan en besked som den her, hvor der står Spanien, Katalonien, det er at dele med en dyr besked at sende, fordi der er mange beskeder i en besked. De første 160 karakterer i en besked. Så tager at segmenter. Det er ikke noget, hvis, hvis, du, hvis du ved det. Lad siger du, at du sælger tøj til, til børn og herrer og damer, så, så, er det jo fuldstændig fjollet, hvis du ved, hvilke kategorier folk er interesseret i. Så er det utrolig fjollet, hvis du ligger og, og, pumper en besked ud, hvor du skriver om alle tre segmenter. Fordi så får du måske sendt to sms'er i stedet for en. Man skal også tænke på, at sms'er ses som personlige beskeder. Timing er enormt vigtigt. Vi har funktioner inde i platformen, hvis du putter sms'er ind som en del af flows, at man ligesom kan tidstyre den. Jeg kan huske, vi lancerede i er det mange år siden, da vi første gang lancerede sms i vores gamle platform. Der, der havde vi en funktion, der hedder Triggers. Vi havde ikke sådan en, en flowbygger der, men vi havde Triggers, Så Triggers kunne godt sende ud på folks fødselsdag. Og Jensens Bøfug, som har været kunde hos os i mange, mange år, de var de første, der tog den funktion i, i anvendelse, og de har godt nok en stor kundeklub. Og så satte de sådan en fødselsdags-sms op. Og hvornår har man en fødselsdag? det har man kl. 12. Så klokken 12 ish, så var der enormt mange mennesker, der fik en, en fødselsdagshilsen fra, fra, deres restaurant af, og kom ind og book og spiser gratis, tror jeg det er, hvis du har fødselsdag. Det tror jeg, der er rigtig mange, der sætter pris på, men måske ikke sådan lige 0001 eller 02, eller hvornår beskeden kom. Så det er enormt vigtigt med, med timing på det her. Frekvensen er også enormt vigtig. Du gider ikke men du er meget, meget lojal kunde og meget, meget speciel, og så skal du segmentere det ud fra leadscore, købsfrekvens og alt det, som man kan med vores customer data platform, så gider man ikke at have en sms fra sin, øh, fra, fra sin, sin shop eller sin leverandør eller hvad det måtte være, sådan den øh, hver anden dag. Men mindre der er en transaktionel grund til det. Altså nu siger det et B2B-forhold, så kan der godt være øh, god mening i at sende 10 beskeder om dagen, men så er det en del af folks arbejde. Og så har du også været omhyggelig med indhold og timing og frekvensen, for du har tænkt den ind i forhold til, at det løber, løser professionelt, der er professionelt sigte. Men er det til privatpersoner, så vil jeg sige, sender du mere end en i ugen, så tror jeg godt nok, der er mange, der bliver træt af dig. Det er sådan helt, helt, helt øh, ja, ærligt. Altså jeg, jeg, kan se det på, jeg kan se det på mit eget. Hvis, hvis der er nogen, der, der sender meget til mig, eller nogen, der ikke respekterer timingen, der er nogle af de der pakkeselskaber, jeg tror det er, de har holdt op med det nu, men, men nogle af dem, så sender de sms'er klokken 6 om morgenen. Og det kan godt være, at jeg er op klokken 6, det kan også godt være, at jeg først er op 20 minutter over 6, men, men, det er godt nok ikke et eller andet pakkeselskab, der skal bestemme, om jeg skal op klokken 6, eller om jeg skal op 20 minutter over 6. Og så ender det jo med, at jeg muter deres beskeder. Og så falder værdien af beskederne jo for dem. Fordi jeg går ind og siger, at det, timing er ikke vigtig for, øh, for mig. Så segmentering, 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 segmentering. Det er enormt vigtigt. Og hvad kunne man så segmentere på? Jamen man kunne for eksempel segmentere på geografien. Det kan vi samle op som en del af trackingen. Det kunne være relevant at samle op på køn og alder osv. Hvad har folk købt? Hvad er de for en profil? Prøv at kigge på de køb eller de interaktioner, de har. Hvad læser de? Hvad ser de? Hvad køber de? Køber de kun tilbudsvare? Hmm, så skal du måske overveje, hvad du kan trykke dem på. Du skal måske også overveje, om de skal have tilbudsprodukterne til sidst. Har du egentlig lyst til at smide dine bedste tilbud ud til folk, du aldrig tjener penge på? det her engagement, om de besøger websitet, om de reagerer på de ting, I sender, jamen der kan vores tracking komme ind, lige sådan Google Analytics, altså så, kan man samle data op. Og modsat Google Analytics, så kæder vi det til profilen af personen. Og så har du mulighed for at, at, sige, når den person har besøgt det og det, og gjort sådan og sådan, og så sende de her ting afsted. Helt grundlæggende, og det er jer, der har været på webinar med mig før, ved, at, at jeg virkelig slår et stort slag for data. Jo mere data, jo bedre data, jo bedre mulighed for at målrette dine kampagner, jo mere engagement får du, jo flere penge tjener du. Så kig på, hvor har du data. Hvis du har data i dit kundeservice-system, om folk er tilfredse om, du måske hører meget fra dem, om folk brokker så meget, jamen, så træk de data ind. Dem kan du godt bruge til noget segmentering. Folk, der altid returnerer hovedparten af det, de køber. Måske er det også relevant at sige, jamen vil jeg overhovedet sende dem noget, øh, som sådan nogle clearance-ting, øh, vil jeg overhovedet sende det til dem, hvis jeg ikke tjener penge på de varer? Fordi jeg er nødt til at kalkulere, at, at, at der er en ret dårlig traction på de her kunder i forhold til til, hvad tjener jeg inden inden de er færdige med at returnere deres ting. Har du butikker, så POS er også interessant, hvis du registrerer kunden, om, om hvis de ligger og returnerer der. Det er også interessant, hvad køber man i butik, hvis du kan kæde det sammen med kunden. Det er lige så relevant som webshoppen. Så kan du begynde at lave noget kanalopsætning og sige, når ja, de kommer her fra deres ordre, de har så mange køb der. Og det kan du også ligge og segmentere på. Det har vi lavet nogle, nogle segmenter kalder vi det, som kan, som kan kigge på, på average spend, og den kan kigge på, på, noget kanal også, hvis du lægger dataen ind. Øh, så, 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 der er mange muligheder for at sidde og segmentere på det. Det kunne være tabt kur. Det kunne også være relevant at sende ud på sms og sige, om hvis de ikke reagerer på mailen med den tabte kur, så kan man udnytte sms'en til, til det formål. Husk at gøre den personlig. Det fungerer meget, meget, meget bedre. Det gør det også på mail, og det fungerer super godt på sms også. De der sådan lidt, øh, ja, hvad skal man sige, meget corporate øh, beskeder, de er fine nok, de kommer fra det offentlige, de kommer fra din bank af. Men, men, hvis man gerne vil, vil have en interaktion med folk, netop fordi sms bliver set så meget personligt, så er det en god idé at gøre den personlig. Timingen, som jeg sagde før, de skal passe til modtageren det skal meget gerne være ting, som folk kan bruge her og nu. Jeg plejer altid at sige til, lad os nu forestille dig, du er en retailer med online og fysiske butikker, så plejer jeg altid at sige, at tag nu at sende en mail ud om onsdagen, og følg sig op med en sms om fredagen, når du ved, at folk går ud i butikkerne. Men prøv at lave sms'en forskellig, afhængig af, hvordan de har interageret med den mail, du har sendt ud. Og at hele taget åbnet den. Nå, ja, nej, det kunne være det første at sige, Nå, hvad skal jeg så sende dem? Hvad har de klikket på? Og så kunne man jo godt prøve at, at på den måde være, være snedig og sætte nogle forskellige ting ind og gøre sms'en spændende på den måde. Et eksempel på en kunde, vi har, som bruger sms, det er BodyLab. Jeg tror, de fleste måske kender dem. Det er sådan et sports- og nutrition-lifestyle-brand, som sælger protein, shakes og bar og alle mulige forskellige ting og de har sindssygt mange positive anmeldelser på Facebook, og de bruger deres sms, ikke Facebook, undskyld, Trustpilot, de har sikkert også på Facebook, de bruger sms aktivt i deres, i deres markedsføring. Det er meget sådan nogle ting med, jeg er på deres liste, har været det i, i, i flere år, det er meget sådan noget med øh, gratis fragt her nu. Øh, udnyt det her. Du får en shaker med i købet, hvis du køber for det. Så du får sådan lidt kuponagtigt. Og de sender cirka en sms hver 14. dag, og jeg ved fra teamet derovre, at det fungerer sindssygt godt for dem. Så. Hvordan gør du? Og det vil jeg nemlig gerne vise jer. Fordi hvis du er kunde på vores platform, så har du oplevet, at vores sms-bygger, den har fået et ordentligt brush up Og der er virkelig sket noget. Så lad mig prøve at hoppe over på platformen. SMS finder du herovre i menuen. Menuen den kan se sådan her ud, og den kan også se sådan her ud. Det er jo lidt forskelligt, hvor lang tid du har brugt platformen. De fleste kunder kan vi se på vores øh, monitorering. De bruger øh, menuen sådan her. Det er lidt hurtigt. Lad os prøve at gå ind og sige, at vi vil gerne skabe en sms-kampagne. Så skal vi vælge, hvorhen, hvem vil vi sende den til. Vi tager min testliste her. Og så kan vi sige, hvad skal kampagnen hedde? Det er bare et, et internt navn. Så lad os bare kalde den webinar-august. 2021, og afsender navnet, der er der nogle begrænsninger. Du kan godt sætte et mobilnummer ind, og så kan folk svare på din besked. Vi kommer med mulighed. Vi, har en del, vi kan en del med tovejs sms'er, men de bliver udbygget enormt meget, så du kommer til virkelig at kunne, kunne arbejde tovejs og have ligesom din inbox inde i marketingplatformen. Hvis du i dag vælger at sende den ud med et sendernavn, og det ikke er sådan et, et shortcode, jamen så kan du ikke få svar tilbage, men det gør de fleste. De fleste siger, at jeg sender den fra det her navn, for eksempel. Der er nogle begrænsninger i afsendernavnet. Du kan ikke, du kan ikke bruge specialkarakterer, og ja, EURO er en specialkarakter. Og der er nogle forskellige andre karakterer, dem kan du simpelthen heller ikke bruge. Så har vi udvidet funktionaliteten med noget, der hedder Flash-SMS. Flash-SMS er typisk noget, man bruger, hvis man skal give sådan en... en en, besked, som folk helst ikke må gemme. Det kunne være en kode eller andet. Så den vil du nok sandsynligvis ikke bruge. Grunden til, at den er her, det er, fordi du kan lave flows med ting, du siger, hvis der sker et eller andet, hvis de her data eller en kunde gør sådan og sådan, bum, så skal de have en besked. Det kunne være et login til et eller andet. Så får de en tofaktor besked, og den vil man helst ikke have, folk gemmer. Og så bliver den vist på forsiden af, telefonen. Nogle telefoner, hvis du har telefonen åben, så kommer den som en rigtig besked. Så har vi lavet sådan en her til de sparsommelige, hvor man kan gå ind og sige, men hvis nu du kommer til at lave en specialkarakter inde i selve sms'en, og det er ikke er jo ikke en specialkarakter, men der er nogle kyrilliske karakterer, andre karakterer, som, som bliver set som specialkarakterer, så fjerner vi simpelthen dem. Det vil sige, så fjerner vi de beskeder, der gør, at den går fra en normal længde på 160 karakterer og ned til, til 70 karakterer. Den lader vi være med at sætte på. Og så går vi til selve, selve billederne her. sms billederne ja, den ser jo ikke ud af meget, men, men, sms er jo sms, kan man sige. Så der er jo ikke, der er jo ikke så, så meget at gøre med. Der er jo ikke en masse grafik, du kan sætte ind, eller alle mulige andre ting at se. Vi har valgt ikke at understøtte MMS-beskeder, altså de her beskeder med billeder i. Ikke at forveksle med iMessage på din iPhone, for eksempel, for det er et, det er et Apple-produkt, som er sådan et øh, et, et, proprietært, øh, et proprietært produkt, som man ikke kan sende beskeder ind i udefra. Så derfor er der ikke en mulighed for at indsætte billeder. Men, men her kan du i den her editor, der kan du simpelthen der kan du bare skrive her, så kan du skrive kære, og så kan du gå over og sige, Nå, hvad har jeg lige af felter, jeg vil kunne, uh, kunne bruge her. Nå, jeg har first name, og så trækker du simpelthen bare first name over, og så vil der stå kære first name. og så kan du begynde at skrive din besked. Og vi har også kunder, som sender ud med, du har, oh, det kræver lige, rammer det er også, du har nu, skal vi se, om jeg har et eller andet med point, den var der, du har nu, og det her vil bare tal, den vil skrive ind, så kan du skrive point, som du kan anvende lige her, og så kan du indsætte et, et link til, til et eller andet, og det kan være, du skriver min og så kan det være, at du indsætter en, eller sådan her, så indsætter en variabel, og så siger, at jeg vil gerne have, øh, jeg vil gerne have et eller andet viden omkring den her kunde ført med over, eller jeg vil sende dem et bestemt sted hen, eller min shop ved, hvis jeg får det her kundenummer, så er den i stand til at vise produkterne mere relevant, jamen, så kan du altså også flette variabler ind i, i linket, ikke, jeg har, lad os tage, sige det jo, den her. Jeg har vist ikke lige noget, der er relevant for det. Men så kan du simpelthen sætte den ind sådan her. nu kan det være lidt svært at se, når den står, når den står der, men den hænger simpelthen sammen med den. Og så vil vi kunne flette ind som en del, af, en del af linket også. Og så begynder du at personificere den her sms. Selve segmenteringen og dataskift og sådan noget, som du måske kender fra vores editor hvor man, på mail, hvor man kan bygge op og sige, jamen her har vi dynamisk indhold, så vi har blokke, der ligesom sådan går i dybden ud af z og så, så ligger der på den samme placering i mailen, der ligger måske fem forskellige blokke med forskelligt indhold. Det kan man ikke på sms. Så der skal man segmentere lidt mere grundigt, inden man sender den. Men vi har lavet, synes vi selv, en meget, meget intuitiv editor, hvor du kan sidde her og bygge det, og du kan se det. Du kan også gå over og øh, og få et preview, så du ser simpelthen et preview på telefonen, og du kan se, om jeg har indsat de her stopbeskeder, beskeder, sin jamen dem vil jeg måske ikke bruge, jeg vil gerne have, nu fik jeg trykket på den forkerte knap, øhm, herovre på... Oh, jeg ud menuen? på, på content, øhm, dem vil du måske ikke bruge, og så vil du måske i stedet for køre med to factor eller two-ways-afmelding, så du i stedet for, folk skal besvare til et eller andet nummer, de har jeg ikke sat op på den her, men så vil man kunne gøre det i stedet for, og så vil beskeden se, se anderledes ud. Så det er jo sådan lige et, et dyk ind på, på selve editoren. Øhm, editoren er, er interessant nok, og den kan rigtig, rigtig mange ting, og du kan arbejde med formen, så du kan arbejde med alle mulige forskellige keytags. Det er jo ikke så meget for at give sådan en, en fuld i dybden øh, demo af vores sms-funktionalitet. Så det vil, jeg, det vil jeg spare jer for her. Men der ligger enormt mange muligheder i øh, den her sms-editor og den her funktionalitet på sms. Det er. Øh, det er, hvad hedder, det, det er meget hvad skal man sige, i forhold til, hvis du kigger på markedet, så, så, så ligger den meget, meget højt på funktionalitet, vores SMS-editor. Lad os prøve at hoppe videre, fordi nu kommer vi nemlig til at kombinere kanalerne, og også tale lidt omkring et kanalmix med, med uh, e-mail. For SMS, det skal nemlig integreres. Ligesom det, jeg sagde før, og tog lidt forskning på det, siger, at hvis nu en kunde ikke åbner nyhedsbrevet, så kan du sende en sms, og du kan økonomisere med det, du sender. Så du netop kan sige, at har de åbnet, så får de noget baseret på det, de har åbnet, eller de får bare en kortere besked, fordi jeg ved, at de har set det, der var i mailen. Har de ikke åbnet, så sender vi en længere besked, og måske kan vi ikke segmentere, hvis vi ikke har noget andet at segmentere på. Fordi så havde man selvfølgelig valgt det, inden man sendte det. Og så kan du gå ind og bygge marketing automation flows, som kombinerer forskellige kanaler. Det kan jeg prøve at vise jer et eksempel på her. Er nu hun den godt nok lavet her på, øh, på forhånd. Jeg kunne også have bygget den. Det kan vi ikke tid til, kan jeg se. Så derfor vil jeg prøve at lade være med, så tager jeg bare igennem den, der er her. Man kan sige, at der er en kontakt, der kommer ind. De har tilmeldt sig. Så går vi ind og siger, fordi du har tilmeldt dig, så giver vi dig lige noget lead score, fordi det skal vi bruge i nogle andre flows. Så går vi ind og filtrerer på dig, måske på, på et eller andet, der siger du grøn eller rød, og så siger vi, at det er alle de grønne, der fortsætter her. Så sender vi dig en e-mail. Så går vi ind og laver et segment split og siger, alle der åbnet, dem vil vi gerne filtrere yderligere på, og sige, de skal have købt for et bestemt beløb, og så går de videre her. Alle der ikke er åbnet og så er der lagt en segmentering ind på, om, om du har en Fiesta, eller ej, eller de springer den over. dem sender vi en sms til. Og så siger vi måske, om nu vil vi gerne samle alle dem, der så er tilbage herfra, så vi indsætter et merge, og så segmenterer vi noget yderligere, sender et minimale mail igen, splitter, det kan være, at vi pusher noget til app derfra. Så I skal tænke kanalerne ind i det, I gør der bliver spurgt, om jeg stadig tror, at flows, der bygger på modtagerne, åbner en ej. Det giver mening, når iOS 15-opdateringen kommer. Ja, det tror jeg på, fordi vi laver også noget, der hedder digital fingerprinting. Og digital fingerprinting, den har tech ikke særlig meget interesse i at, at, svække. Det har en interesse i at gå direkte efter, efter open pixels og alle mulige forskellige andre ting og sager. Open som, open som open som en metrics, man bruger i sin, sin rapportering, afrapportering på sin marketing ting, synes jeg er ret uinteressant. Det er ikke en, der har interesseret os overhovedet, vil jeg sige, og der har aldrig interesseret mig åben, men, men hvad mange kunder, der spørger til, ja, så mange har åbnet, sidste gang var det så mange, og hvorfor det, og det ene og det andet, og det, det, kan der være mange faktorer til, hvis man taler, hvis man taler mail, man siger, sms'er kommer altid frem, så det er jo dejligt taknemmeligt i forhold til, i forhold til åben. Til, til Men det, der var interessant at se, det er jo, har kunderne klikket på noget? Det eneste tidspunkt, jeg synes åben er interessant, det er, at man kan økonomisere med sine sms'er. Men det er jo meget mere relevant at sige, om de har klikket på det her, det her, de har klikket på, har den og den relevans. Og så kan jeg segmentere på det herfra. Og det giver os nogle meget mere valide tal, og du har mulighed for at begynde at tegne en historie på den her person, som, som, er, som er kommet ind. Og hvis du bruger flere kanaler, så fungerer det. Hvis du bruger tre eller flere kanaler, så får du et 250% højere engagement. Og det er jo sådan det engelske ord. Jeg ved godt, der står arrangement på dansk også. Og det er jo sådan lidt et... et jeg ved ikke, hvad man egentlig skal oversætte det, det bedst til, men, men det er vel... Jeg sådan en form for, det er jo både engagement, men det er jo også, øh, det er jo også interesser. Der er jo mange ord, du kan putte, putte på det. Der er noget lojalitet i det engagement også. Øh, men, men du får i hvert fald meget mere ud af de penge, du bruger, hvis du går ind og bruger kanalerne og forstår, hvad kanalerne er gode til. Og det er jo både et mix med din somi-ting. -me det er ikke kun dit dit owned, øh, skal man sige owned media som, som e-mail og sms. Det er også dit paid media. Fordi når du så får dem fra dit paid media, så kan det være, at de kommer ind som et lead ads direkte ind i, i marketingplatformen for eksempel, og så bruger du som et flow derfra. Men det kan også være, at du registrerer med din tracking, at de kommer herovre fra. De kommer fra mit paid media, og så kan du arbejde videre med dem, når de kommer ind på din side derfra og bringe dem over til dit owned media, som så kan være app, permission, sms, e-mail, permission, permission til at, at kommunikere med dem på WhatsApp, Messenger osv. WhatsApp og Messenger har en. De er ikke rigtig åbnet for marketing endnu i, i Danmark, og de har det også lidt svært i Danmark, fordi Facebook, som ejer begge kanaler, de tager 50 øre per besked, du sender afsted. Jeg ved godt, den. Kan se pæn ud, og den kan indeholde forskellige ting og både grafik og, og, og alle mulige andre virkemidler. Men det er bare højt. Og det, man kan sige, det er jo det er omkring den dobbelte pris af en, en sms. Tidligere var sms billigere, men teleselskaberne i Danmark har lige øget prisen med 100 procent. Så det, er sådan, det taler også for, hvis man er meget sms, så er ved, at man begynder at kombinere kanalerne, så man ikke alene baserer sig på, på sms, men også begynder at putte e-mail ind og begynder at putte nogle af, af de andre øh, kanaler ind. Jeg vil gerne vise jer segmentering og nogle af alle de her andre ting, og sager, men, men det var ikke, jeg havde ikke lagt op til sådan et meget, meget tungt eller meget, meget tungt teknisk øh, webinar i det her. Det var mere sådan et øh, og beklager den måske lidt kryptiske invitation på det. Det var mere sådan et, et et spørgsmål om at, at fortælle jer lidt og, og prøve at tease lidt, at, at det er altså en god idé at kigge ud over bare e-mail, men begynde at kigge på nogle af alle de andre kanaler, der er, og nogle af de muligheder, der er. Og det er vigtigt at forstå forskellen på kanalerne. Kravene til timing, kravene til relevans osv., osv., osv. osv. Fordi der er klart en højere accept af at modtage flere, ikke relevante e-mails, end der er af at modtage flere ikke relevante, sådan direct messaging ø, ting, som sms og messenger og whatsapp osv. Og så, så relevans, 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 relevans og så kommer min kæpest igen. For at kunne have relevans, så skal du have mange data, og du skal have gode data. Så marketing er nu i år, det er virkelig et datagame. Det betyder ikke, at man ikke skal være god til content, grafik, god til at skrive, men man skal også være god til data. Det var det, jeg havde forberedt. I må bare skyde løs. Og I kan vælge at skrive det spørgsmålet kun til mig, og I kan også skrive det til, til alle andre. Der bliver spurgt, øh, om vi slet ikke kommer ind på e-mails i den omgang. Nej, vi kommer ikke så meget ind på det udover kun den her del til, til omni delen Men jeg har ikke forberedt nogle e mail tal eller målepunkter, eller gennemsnitlige åbningsretter, eller alt det andet. Det ligger der faktisk nogle webinar på, ind på vores side. Hvert år laver vi en stor undersøgelse, hvor man kan gå ind og se det, hvad den gennemsnitlige åbningsrate, den gennemsnitlige klikrate, den gennemsnitlige alle mulige andre ting. Så det kan man gå ind og se. Og så er det rigtigt, som, som Gitte skriver, at ja, åbningsretter, det, det bliver lidt... Det bliver lidt en udfordret ting i takt med, at uh, privacy bliver taget mere og mere alvorligt af tek-giganterne. Det, det er jo lidt morsomt, kan man sige, fordi det er jo alle de her ting bliver jo lavet netop for tek men altså al den her lovgivning for at, at, at beskytte folk bedre. Og det er jo i høj grad tech som har alle data. Fordi de fleste virksomheder har slet ikke er slet ikke kommet ind i det her datagame nu. Så det, så det er sådan lidt, det er lidt paradoxalt, hvis du uh, hvis spørger mig. Andre spørgsmål, kommentar. Hvad som helst. Ah, måske ikke hvad som helst, men men relevante spørgsmål til det her. det lader det ikke til. Tusind tak til alle, der, der deltog. Ha' en fortsat fortræffelig dag. Hej hej.